Velkommen igen til serien om Martinus kosmologi. Din studievært, det er Sten Landsø her, er i studiet sammen med vores fortæller, forfatteren Per Brug Jensen, som foruden at være forfatter også, som bekendt, er aktiv inden for kosmologien som foredragsholder og kursusleder. Det er en serie, og vi er nået et stykke hen i serien, i det vi nu er nået til den forvandling, der finder sted fra dyr til menneske. Og i denne udsendelse skal vi blandt andet beskæftige os med, hvordan at det krops-, ernærings- og organmæssigt set vil betyde en stor forvandling, ikke alene for os selv, for vores krop, men også for vores omgivelser og vores produktion i det hele taget. Og vi kaster os ud i det. Er du klar, Per, til at give os endnu en gang et input? Ja, det vil jeg nok mene. Hvad mener du om, det vi spiser nu kontra det vi kommer til at spise i fremtiden? Ja, så det kan man jo sige, at her rører vi jo ved noget, der er meget afgørende i hele forvandlingen af mennesket. Og det vil man jo forstå, når man tager i betragtning, at den forvandling af mennesket, der er i gang og som skal foregå, den skal jo føre frem til et resultat, der giver sig udtryk i et menneske, i en mennesketype, der er lige så forskellig fra det nugældende menneske, som det nugældende menneske er forskelligt fra det primitive dyr, og dyret er forskelligt fra planten. Hvis man tænker på den forskel, der er mellem en plante og et dyr, og forestiller sig, at det menneske, vi kender i dag, skal blive lige så forandret, som der er forskel på planter og dyr, så er det jo klart, at det er en kolossal forvandling, der er tale om. Det er en voldsom forvandling. Ja. Og når den overhovedet kan finde sted, så er det fordi anlæggene til det, det ligger faktisk gemt i menneskets arveanlæg for en stor del. Der er hele programmet for den forvandling faktisk nedlagt, og det ligger gemt i hele det sæt gener, som vi faktisk ikke bruger. Man ved jo godt fra videnskabens side, at der er mange, mange flere gener til stede i vores arvemasse, end vi faktisk bruger. Og man må se på dette overskud af gener som det reservoir, der er til rådighed for den forvandling af mennesket, der skal fuldbyrde sig, og som omfatter mange forskellige ting, som vi kan komme til at tale om. Og herunder ikke mindst en forvandling af selve det fysiske legeme, således at når forvandlingen er fuldbyrdet, så er dette legeme langt mere forfinet, end det er i dag. Så forfinet, at det i sig selv bekræfter, at mennesket, når forvandlingen er fuldbyrdet, er lige så forskelligt fra det, vi kender i dag, som det, vi kender i dag, er forskelligt fra det primitive dyr. Og et af de meget vigtige områder, hvor forvandlingen sætter ind, det er med hensyn til ernæringen. Og der er jo en ganske nøje sammenhæng, fordi vi må jo gøre os klart, at det, vi spiser i dag, det er en del af os i morgen. Så hvis vi tænker os, at vi ændrer meget kraftigt i vores ernæringsprogram, så vil det også give anledning til en ændring i hele vores fremtoning. Og det vil det gøre så meget mere, som i det øjeblik, man begynder bevidst at sætte ind på en ernæringsrevolution, om jeg så må sige, så vil man gennem de motiver, der ligger bag ved det, appellere til netop de arveanlæg, som skal virkeliggøres, som bærer den struktur, vi skal leve i fremtiden. Der er en sammenhæng der. Og det er jo klart, at hvis hensigten med mennesket er at føre det frem til en tilstand som det færdige menneske, der ikke kan ende og gøre fortræd på nogen som helst måde, så er det klart, at forvandlingen af mennesket ikke mindst må sætte ind på ernæringsområdet, når vi tager i betragtning, at det, der binder os til dyreriget, det er jo mere noget andet, den måde, vi skal have føde på. I det føden for os jo stadigvæk eksisterer i form af andre væseners organismer. Netop dette område er vi nødt til at få gjort op med, både først og fremmest af moralske grunde, men også som et led i den forvandling af os selv, der i tidens fylde vil gøre os til fuldkomne mennesker. Det er klart, at det fuldkomne menneske kan ikke sidde og svælge i andre væseners organismer. Det er fuldstændig utænkeligt. Så der må altså forventes en forvandling, og denne forvandling er allerede i gang i et vist omfang. På den måde, at det jo i hvert fald her på disse breddegrader, efterhånden bliver mere og mere udbredt, at man bliver vegetar. Vi skal jo have føde, og denne føde den består jo under alle omstændigheder i andre væseners organismer. Og så må man jo stille sig det spørgsmål, jamen, hvordan kan man så vælge mellem underne på en sådan måde, at det bliver det mindste onde, man vælger? Hvordan kan man gøre mindst fortræd, når man praktiserer en ernæring, som består i fortæring af andre væseners organismer?
Og der svarer Martinus, at det kan man ved i første omgang at undgå dyreriget som ernæringskilde. Fordi dyreriget, det er jo, som vi har været inde på, det er jo befolket af væsener, som har fået udviklet deres sansestrukturer meget, som har fået en meget differentieret og fintfølende sansestruktur. Dyrene har et centralnervesystem og en hjernestruktur, i kraft af hvilken de også kan begynde at forholde sig til ting som skræk og angst og smerter og ubehag og sådan noget. Det gælder ikke for planterigets væsener. Og derfor så ligger der en moralsk opgave i at gå udenom dyrerigets væsener i ernæringsmæssig henseende, og så koncentrere sig om planteriget. Og der viser det sig jo, at det kan sagtens lade sig gøre, fordi mennesket kan sagtens leve af planteriget alene. Det stiller så mange ressourcer til rådighed, at man let kan kompensere for det, som man går glip af ved ikke at spise kød. Det er først og fremmest proteinerne, det drejer sig om, og dem kan man jo, for nu at gå ind på noget teknisk, dem kan man rigeligt få erstattet i sojaprodukter, som der jo efterhånden findes i en masse forskellige versioner, der er ovenikøbet er lavet til på en sådan måde, at de også kulinarisk kan trædes i stedet for kød, i det de kan laves til på en sådan måde, at det næsten til forveksling kan bringes til at smage som kød, hvis man vil have det. Ja, det er jo noget, der er almindeligt for førstegangs vegetar. Ja, det er jo meget rimeligt. Det er jo meget rimeligt. Ja. Altså, folk, der bliver vegetarer af humanitære grunde, af moralske grunde, men som ikke i og for sig er utilfreds med den måde, kød det smager på, ja, de vil jo sætte pris på, at den vegetarkost, de kan få, den ligner den kost, de er vant til så meget som muligt. Og det kan faktisk lade sig gøre et meget langt stykke af vejen. Vi har tit haft gæster her i huset, som har fået serveret noget, indtil det bliver afsløret for dem, som en selvfølgelig troede var kød. Så det kan sagtens lade sig gøre. Netop det, at kødet langsomt forsvinder, er jo ikke helt fra spisekortet. Ja. er jo selvfølgelig ikke helt i tråd med den accelererende eksport af kød fra det kongelige danske rige, eller dronning danske rige, som vi befinder os i. Så vi må jo nok sige, at hvis vi henvender os til Danmarks Statistik og ser nærmere på tallene, så er Danmark jo ikke ligefrem befordret af eksport af vegetariske produkter alene. Det er faktisk mange animalske. Det er klart, at Danmark er jo landbrugsland og har tradition for at frembringe landbrugsvarer, og det er jo ikke kun kornprodukter, det er i allerhøjeste grad jo også kødprodukter. Hvis ikke jeg er forkert underrettet, så producerer vi omkring 50 millioner svin om året, og en stor del af dem eksporterer vi jo. Og bortset fra, at det er 10 gange Danmarks egen befolkning, man således ombringer hver det eneste år. Og det er kun svin, vi taler om. Så er der lige så mange millioner, eller endnu flere millioner kyllinger. 56 millioner, eller sådan en. Ja, det er jo formidabelt tal. Og det er jo ganske klart, at det har jo en voldsom nationaløkonomisk effekt i det øjeblik, at man tænkte sig, at landbruget ville opgive hele denne produktion. Og jeg har ikke noget bud på, hvordan man skal komme udenom det problem, men når man ser bort fra, at det begynder jo at optræde alligevel, fordi landbruget har jo voldsomme afsætningsproblemer, i og med EF er dannet, og man får svinepukler, smørpukler, kyllingepukler, men også vinbjerg osv., jamen så opstår der et problem, som resulterer i, at der stilles krav til en ringere landbrugsproduktion, end der har været. Og vi ved jo, at det danske landbrug, det er jo allerede i dag inde i meget betydelige afsætningsvanskeligheder, således at man ligefrem får strafpoint for at producere for meget. Og jeg tror personligt, at det vil føre til, at man vil begynde at udforske alternative muligheder. Man vil begynde at se, om ikke der er andre produktionsmuligheder for det danske land, som et landbrugsområde betragtet. Og det kunne man da godt tænke sig, at der var, som rent nationaløkonomisk ville kompensere for det, der går tabt, når ikke man producerer svin og kyllinger og alt muligt andet. Økologiske varer for eksempel? Økologiske varer var jo en mulighed. Vi producerer jo allerede meget højt forædlede vegetarprodukter, der skal tjene som køderstatninger. Men helt bortset fra det, så kunne man jo sagtens dyrke en masse skov i Danmark. Der er jo allerede nu udlægges, der er store marginalområder, som lægges ud til skov, fordi det kan ikke, som markedsforholdene er, kan det ikke betale sig at dyrke dem som landbrugsområder. Og endelig må man jo se i øjnene, at der kunne pludselig optræde behov for helt, helt nye landbrugsprodukter, nemlig sådanne, som kunne træde ind i energiforsyningens tjeneste. Man forsker jo inden for kemisk industri i at omdanne visse plantearter til brændstoffer,
som kan træde i stedet for benzin og olie og sådan noget, og det er man meget langt fremme i. Rapsformer, ikke? Rapsformer for eksempel, ja. Og ja, spiseolier og sivformer, græsformer. Det viser sig jo, at der er uanede muligheder, hvis man begynder at sætte ind på det. Og det kunne man jo tænke sig, at man ville gøre, ikke så meget i første omgang fra landbrugets side af humanitære grunde, men af økonomiske grunde. Det kan bedre betale sig. Og på den måde kan man ligesom se, at udviklingen, den er ikke kun styret af, hvad mennesket selv vil og kan affinde sig med. Den er ikke kun styret af, hvad mennesket synes, at det er nærliggende for dig at tage fat på. Den er i lige så høj grad styret af udefra kommende kræfter. Faktisk er de kræfter, der udgår fra jordklodvæsenets bevidsthed. De virker ind og skaber nogle situationer, som skal takles på en eller anden måde, og sådan som energierne virker, så vil taklingen føre frem til et resultat, der er i overensstemmelse med den udviklingsproces, både jordkloden og menneskeheden er inde i. Og et eksempel på det, det kunne netop være, at det danske landbrug omstiller sig til en energiproduktion, og ikke til en animalsk produktion af ernæringsstoffer. Under alle omstændigheder, så må man forvente, at ikke alene mennesker i Danmark, men over hele kloden efterhånden vil tage afstand fra det at spise animalske produkter. Også af sundhedsgrunde, fordi det viser sig jo stadig tydeligere, at det er forbundet med helsemæssige omkostninger at leve af animalske produkter. Der er jo, kolesterolspøgelse og mange andre ting, kræftspøgelse og så videre. Kostpyramider og ja, lignende, som opfordrer til at spise anderledes. Akkurat, ja. Og fælles for dem alle sammen er jo, at de tager i stigende grad afstand fra animalske produkter og anbefaler vegetariske produkter i stedet for. Og det er jo også noget, der taler for, at udviklingen vil bevæge sig i den retning. Sådan at man vil komme til at se et stort antal mennesker, der er vegetarer, ikke af humanitære grunde, men ren og skær af helsemæssige grunde, altså for at tage hensyn til sig selv. Men det er ikke desto mindre et skridt i den rigtige retning, og det ene skridt fører det andet med sig, og efterhånden så vil der fuldbyrde sig en omstilling, som vil medføre, at man de facto helt forlader det animalske område, og til fordel for det vegetariske, som er næringsgrundlag. Og i det øjeblik, at det sker, så vil det også have en indflydelse på selve organismen, fordi i det øjeblik, man lever af helt andre produkter, end man hidtil har gjort, så vil det føre forvandlinger med sig. Både på den måde, at det at leve vegetarisk, det er ikke nær så stor en belastning for organismens stofskiftesystem som det andet. Og det vil altså selv invitere til en forfinelse af organismen. Det vil ligesom fremmane en forfinelse af organismen i sig selv. Og samtidig så vil hele indstillingen til spørgsmålet, foruden at man altså rent faktisk er ernærer sig ved disse lettere produkter, det vil også appellere til de skjulte anlæg i menneskets arvemasse, der skal aktiveres, og som i sig selv vil bidrage til at fremme en omstilling af hele den menneskelige organisme. Og det må jo så tilføjes, at sagen slutter jo ikke med, at mennesket bliver vegetar. Der er i virkeligheden tale om en ernæringsomstilling med et meget større perspektiv, af meget mere radikal art, end man lige forestiller sig ved at tænke på mennesket som et væsen, der er blevet vegetarianer fra at være kødspiser. Det rækker meget længere. Det rækker meget længere, ja. Vegetarisme har været kendt igennem mange år, både som helsegrundlag og til dels også som idégrundlag. Men forskellen er altså være, at idégrundlaget vil blive langt mere et samvittighedsspørgsmål efterhånden for menneskeheden. Ja, det vil gå hånd i hånd, men det moralske, det vil komme til at spille en afgørende rolle, når det drejer sig om helt at tage afstand fra at ernære sig af kødprodukter. Men altså, man må ikke se bort fra, at det helsemæssige, det også vil spille en meget stor rolle, og begge grunde er jo for så vidt lige legitime, fordi hvis vi tager i betragtning af det, vi kalder vores helse, det er et spørgsmål om, hvordan de mikrovæsener, der lever inde i vores organisme, de trives. Så er den måde, vi lever på, den måde, vi spiser på osv., det er jo en måde at behandle vores mikrovæsener på. Og hvis vi plejer vores helbred, og blandt andet gør det ved at være vegetarianere, jamen så er det jo en måde at tage hensyn til andre væsener på, der lever inde i os selv. Og dermed kan man sige, at den form for selvviskhed, der ligger i kun at være vegetar af helsemæssige grunde, jamen det kommer alle de væsener til gode, der lever inde i os. Så det er da positivt under alle omstændigheder. Det fører os jo lidt over på begrebet sygdom. Ja, det gør det jo i høj grad.
Og det var vi jo for så vidt, sådan strejfede vi jo lige før, da vi var inde på, at man jo begynder at indse, at netop denne meget bisen kød, og især fede kødspis osv., at det er en markant kilde til en masse forskellige sygdomme. Og jeg tror personligt, og det mener jeg også mange er ved at være inde på, at det man i øjeblikket har for øje, det er kun toppen af isbjerget. Det er i virkeligheden så komplekst og rummer så mange elementer i sig, at det uden for alt tvivl vil vise sig, at når man kommer ned til bunden af isbjerget, så er der så meget, der taler imod det at spise animalske produkter på nuværende tidspunkt af menneskets udvikling, at det også vil være en tilskyndelsesfaktor, at man altså fra autoritativ side vil anbefale, at man lader være med det. Fordi det er sundere, og fordi det også rent nationaløkonomisk kan betale sig. Fordi det at have syge mennesker i et samfund, det er jo ikke nogen gratis affære. Der er vist nok ikke nogen enkelt post på nationalbudgettet, der er mere tyngende end netop sundhedsvæsenet. Hvis vi nu betragter sygdom ud fra mikrovæsenernes sammenhæng, ja, så kan man jo danne et billede af, hvordan de jo egentlig netop oplever det at forringe nogle livsvilkår. Den tanke er jo også noget, Martinus ligesom har ført ind, blandt andet, at mikrokosmos er levende, og at sygdom, det er jo miljøforringelse for mikrovæsener. Akkurat, ja. Kunne man forestille sig, at et led i den udvikling vil føre med følge med i den forvandling, som netop kommer nu, at vi mennesker også vil begynde at tænke, udvikle vores næstekærlighedsprincip til mikrovæsenerne, og sådan så, at det fra helsen, den personlige helse, går over til den fælles helse, hvor man altså decideret tænker på vores... Jeg mener, Martinus engang har sagt, at den helsebevidsthed, som så småt var begyndt, var et begyndende, næsten instinktiv kærlighed til mikrovæsenerne. Mm. Er du af samme mening? Ja, altså... efterhånden som det moralske spørgsmål kommer i centrum for det almindelige menneskes bevidsthed, efterhånden som det mere og mere tiltager sig opmærksomhed, så vil man jo tage alle forhold og alle aspekter og alle synsvinkler i betragtning, og så vil man jo forsøge at praktisere humanitet og næstekærlighed på alle planer, i alle de relationer, man befinder sig i. Og en meget nærliggende relation, jamen det er da det mikrokosmos, der lever inde i ens egen organisme, og som er grundlaget for ens egen helbredstilstand. Man har jo en åbenlys personlig interesse i det, af rent personlig, altså rent selviske grunde, fordi som bekendt, helbred, det er jo det bedste guld, eller noget i den retning, siger man jo ikke. Og det er jo indlysende, men altså, man vil også interessere sig ud fra spørgsmålet om, hvordan har disse mikrovæsener det inde i mig, hvordan lever de? Og der er der mange mennesker, der allerede i dag, ud fra disse grunde alene, interesserer sig for vegetarisme og ernæringsreformer osv. Og det må man regne med, at det vil der komme flere og flere mennesker, der interesserer sig for. Humanitet i alle livets forhold, det vil være det, man vil komme til at interessere sig lige så meget for i fremtiden, som man i dag interesserer sig for at tjene penge. Og så kan det vist ikke siges meget tidligere. Så kan man jo undre sig over, at det virkelig skulle kunne ske, at mennesket begynder at interessere sig så meget for moralske spørgsmål. Vil det så ikke blive utroligt kedeligt væsen at have med at gøre? Hvad kunne man spørge sig selv? Men det er jo absolut ikke tilfældet. Fordi... det vil jo vise sig, at efterhånden, som man interesserer sig for disse moralske spørgsmål, så vil livet begynde at reagere på det på en sådan måde, at helt nye eksistens- og oplevelses- og tilværelsesmuligheder vil begynde at komme inden for menneskets rækkevidde. Sådan at alle de plager, vi har i dag, alle de problemer, folk de har, selv i de velstillede lande, for slet ikke at tale om ulandene, alt det vil efterhånden forsvinde og blive erstattet med nogle vidunderlige levevilkår, som giver vores kreative evner, der ligger som en båndbar skat inde i os selv, fantastiske muligheder for at folde sig ud. Sådan at når man efterhånden får øje på det, og ser at der er en moralsk sammenhæng imellem det at få disse muligheder udfoldet, og så den måde man selv opfører sig på, jamen det vil i sig selv virke som en tilskyndelsesfaktor på det moralske. Og dertil kommer jo så den rolle følelseslivet spiller i den enkelte efterhånden, så det bliver forfinet og udviklet, og den enkelte nærmer sig dette, at den indre Berlinmur, den falder. Det talte vi om i den sidste udsendelse, at vi har alle sammen en indre Berlinmur, der adskiller os dagsbevidsthedsmæssigt fra den vældige bagage
af lidelseserfaringer, vi har med os fra fortiden, og som i det øjeblik, vi fik kontakt med den, vil sætte os i stand til at føle på alle andre væseners vegne, fuldstændigt som om det var os selv. Og i det øjeblik, at vi nærmer os, at denne Berlinmur falder, så kommer der fra de ressourcer, vi har inde i os, en helt naturlig og selvfølgelig tilskyndelse til at beskæftige sig med moralske spørgsmål. Ikke som noget akademisk, som noget, man diskuterer, men noget, som noget, man lægger ind i sin daglige praksis. Og det vil gælde på ernæringsområdet, det vil gælde på menneskets forhold til andre mennesker, til samfundet som samfund betragtet, til dyrene, til planterne, til jordkloden, som væsen betragtet, det vil omfatte alting, og selvfølgelig også det mikrokosmos, vi har inde i os selv. Og jeg var jo inde på før, at det stopper jo ikke med, at mennesket bliver vegetarianer, hvis man tager i betragtning, at målet for den udvikling, mennesket er inde i, det er at føre det frem til at blive et rent åndeligt væsen, der helt kan fødes ud af den fysiske verden, vi lever spærret ind i nu. Og frem til altså et rent åndeligt væsen, så er det klart, at der skal andet og mere til, end bare at blive vegetarianer. Og vegetarisme er jo heller ikke vegetarisme, for der er jo også tunge vegetarstrukturer og finere. Der er mange kategorier af vegetarianere, og de allerfleste vegetarianere er jo ikke vegetarianere i ringkultur, fordi de fleste de ernærer sig stadigvæk i et vist omfang af dyrerigets produkter. Hvis ikke de ligefrem spiser kød eller fisk, ja, så spiser de fleste smør, ost, æg, mælk, mælkeprodukter osv. Lacto-ovo-vegetarer. Ja, altså, man har forskellige... Ja, netop, ja. Lacto-ovo-vegetarer. Lacto, det er jo mælk, og ovo, det er æg, og vegetarer, det er jo altså planteriget. Så det er altså vegetarer, der både har æg og mælkeprodukter nede på spisekortet. Men så er der nogen, der undsiger æg, som kun er lacto-vegetarer. Og der er endelig folk, som også forsager mælkeprodukter, og er rene vegetarer. Og så taler man dem egentlig veganer. Veganer, ja. Ja. Så der er der forskellige kategorier, og man må jo se på alt det der som et vældigt eksperiment. Fordi mennesket er på ingen måde afklaret i disse spørgsmål, og der foregår jo en vældig forskning på området for at finde ud af, hvad der rent faktisk er sundt for mennesket i øjeblikket. Fordi man skal jo også passe på ikke at gå for hurtigt frem. For det er en omstillingsproces, og kroppen skal have tid til at omstille sig, og det må man tage hensyn til. Og det er et individuelt anliggende. Den enkelte må finde ud af med sig selv, hvad der er godt og hvad der er ikke godt. Hvad man befinder sig godt ved. Det man befinder sig godt ved, det er som regel et signal om, at også mikrovæsenerne og mikrokosmos inde i en selv har det godt. Og det er så den platform, man kan arbejde videre ud fra. Problemet ved vegetarisme er jo nogle gange, at folk læser eller hører om, at nu skal man være vegetar, for det er godt for ens åndelige udvikling. Og så hopper man ud i en masse ting lynhurtigt fra den ene dag til den anden, fra de røde bøffer til de grønne deler. Og det kan jo altså skabe kemiske problemer. Og det kan skabe mange slags problemer. Ja. Det kan i høj grad også skabe samværsproblemer. Ja. Med den omgangskreds, man har, og som har kendt en i den anden rolle, ja, og som slet ikke kan forstå det her. Men det kan da selvfølgelig også skabe konflikt i ens egen energiomsætning, altså stofskiftet. Det er klart, men det er jo med til at begrunde, hvorfor Martinus siger, at den forvandling, som menneske skal gennemgå, at det er en udfordring til det, der tåler sammenligning med dengang fiskene skulle gå på land. For det er virkelig et helt nyt rige, vi skal erobre. Det er faktisk en åndelig verden, vi skal til at erobre og kunne leve i. Og hvis man tager hensyn til vegetarisme, stadigvæk er et spørgsmål om at fortære andre væseners organismer, godt nok kun fra planteriet, som er væsener, der er beskyttet overfor smerte, ved at de kun kan ane behag og ubehag. Det er stadigvæk andre væseners organismer, man forterer, og alene af den grund kan man ikke stoppe op der. Man må frem til en ernæringsform, som ikke er til ulempe eller skade for nogen som helst af dem, der skal indgå, der skal spille rollen som ernæringsemnerne, som fødeprodukterne. Og med det som hovedargument tegner Martinus et signalement af den udvikling på ernæringsområdet, mennesket skal gennemløbe frem til det øjeblik, hvor det er blevet et helt åndeligt væsen. Aha! Må jeg byde dig et æble? Ja, ja, mange tak. Det er bare ikke, at det er et af dem fra kunskabens træ på godt og ondt. Nå, der har du været, mener du. Jo tak, rigeligt. Det er rigeligt. Og nu må du så besvare mit spørgsmål om befrugtningen der. For det er jo der, vi flytter os hen. Ja, altså udviklingen fører jo frem til en endnu finere form for ernæringsprodukter, end de vegetarprodukter, vi kender i dag. Det er jo bønner, ærter, stilker, rødder og blade og sådan nogle ting.
Rodfrugterne, ja. Rodfrugterne og kartofler og så videre der. Og det vil altså også som et led i hele denne forfinelsesproces, der taler om, det vil også på et tidspunkt blive afløst af noget nyt, nemlig en tiltagende grad af frugternæring. Frugt er vi jo ikke ukendt med i dag, men man må forudse, at det vil komme dertil en dag, at det vil tjene som en næringsgrundlag helt og holdent for mennesket. Og det er meget sjovt at tage i betragtning, at der fra Amerika har været en bølge, hvor man meget opfordrer folk til at spise frugt, i hvert fald som det første måltid på dagen. Og det kan man se som et tilløb til noget i den retning, men bortset fra det, så må man jo nok sige, at det ligger et godt stykke ude i fremtiden endnu. Ja. Fordi kroppen skal jo have tid til at omstille sig. Men af mange forskellige grunde, og herunder også det at tage hensyn til planterigets væsener, så vil man interessere sig i stigende grad for frugternæring, også ud fra et sundhedsmæssigt synspunkt, også ud fra ønsket om at få så meget energi til rådighed for sin egen livsudfoldelse som overhovedet muligt. Fordi det, der vil ske efterhånden, som denne udvikling fuldbyrder sig, det er jo, at mennesket får mere og mere tid til sin rådighed, fordi ernæringsreformerne, hele den udvikling omkring ernæringen, er jo ikke et fritstående fænomen. Det er ikke noget enkeltstående fænomen. Det kæder sig sammen med en masse andre ting, der sker for mennesket. Og som blandt andet vil have til følge, at man får mere og mere fritid til rådighed for det ene formål, at udvikle de kreative evner i sig selv. Og det at udvikle dem, det vil jo føre til ønsket om også at omsætte dem og bruge dem til noget. Og det stiller igen krav til, at mennesket kan hæve sin energiomsætning ganske betydeligt. Ikke til groft fysisk arbejde, men først og fremmest til bevidsthedsvirksomhed. Og det, der skal til for, at man kan virkeliggøre en sådan bevidsthedsvirksomhed i det omfang, det er en kost, der passer til det. Akkurat som cykelrytteren, han skal spise rå bøffer for at kunne klare de strabasser og de udfordringer, han er udsat for. Sådan er det at befordre en højaktiv tanke- og bevidsthedsvirksomhed. Det stiller krav til en anden slags rå bøffer, nemlig dem, der eksisterer i form af frugt, af frugtkød. Her vil jeg jo lige anholde dine rå bøffer, fordi det er jo bevist i Sverige, at man jo udmærket kan være højt trænet sportsmand og være vegetar. Ja, vist. Jeg er heller ikke fortaler for de rå bøffer, heller ikke til cykelryttere. Men altså, det har jeg jo... Jeg ved det, men jeg ved jo, at det har man jo betragtet som standardmenu. Jeg kan fortælle, at en maratonløber i Sverige har været vegetar hele sit liv og har bevisligt foretaget 2 gange maraton kun på ganske, ganske let indtagelse af vegetarisk kost, ja. Og har dermed altså påvist, at det er pjat. Ja. Ja, det synes jeg er udmærket, at det kommer frem fra sådan en kilde, ja. Fordi det er der eksperimentets dom, så det kan blive sådan noget. Helt klart, ja. Men så er det så, sker der altså igennem denne bevidste strukturforandring og så videre, også denne ernæringsforandring, og den vil jo få indflydelse på mange ting. Jeg ved, at Martinus blev spurgt om dette med frugterne, som jo folk går utrolig meget op i virkeligheden, selvom det ligger et godt stykke ud i fremtiden. Og der sagde han jo, at det var jo slet ikke sådanne frugter, som vi kender nu. Nej, han forudser jo, at man vil begynde at kunne manipulere med de arveanlæg, der gælder for dannelsen af frugter, sådan at man kan frembringe dels helt nye frugtsorter, og dels i helt andre størrelsesformer, end vi kender det i øjeblikket. Og det kan da meget vel tænkes, at man er der faktisk allerede godt i gang med noget af den retning, fordi dels så krydser man jo stadigvæk sig frem til nye sorter. Og det har man jo blandt andet et morsomt eksempel i form af det bær, der hedder solstik, som er en krydsning mellem solbær og stikkelsbær. Eller bøjsenbæret, der er en krydsning mellem hindbær og brombær. Og det er jo noget, der kun kan lade sig gøre ved hjælp af avancerede krydsningsteknikker. Og dermed kan de siges at være et varsel om det, der er i vente. Men efterhånden som genmanipulation kommer under kontrol, vil det jo også være en kolossal mulighed. Og hvis man ser på en frugt som bananen, så er den jo interessant på den måde, at man har mistanke om, at den har sin oprindelse i en meget høj kultur af fortidig karakter. Det kunne måske være Atlantis-kulturen, den savnomspundne Atlantis-kultur. Fordi der er det ved bananen, at det helt klart er en kulturplante. Og det er jo interessant ved bananen, at den kan ikke formere sig ved sin egen frugt. De frugter, der er i den, det er jo de bitte små gryn, som man kan se inde i midten af den. Og det er jo degenererede frø. Og denne degeneration viser klart hen til, at bananen er en forædlingsplante.
Og hvem der har forædlet den, det står hen i det uvisse, men forædlet det er den. Og den kan jo ses som et eksempel på, hvad der kan lade sig gøre rent forædlingsmæssigt på alle mulige andre frugtområder. Under andre omstændigheder, så forudsagde Martinus, at man vil udvikle nye frugttyper, og både i størrelse og smag og art osv. Og det er jo sig selv meget spændende. Især fordi man må forudse, at man vil koble intelligensen og videnskaben på, sådan at der er overensstemmelse mellem det, man producerer, og så det, mennesket rent faktisk har behov for, efterhånden, så man kommer til at forstå disse behov i relation til den udvikling, mennesket er inde i. Og under alle omstændigheder, så vil den stadig mere forfinede ernæringsform skubbe på den forfinelse af organismens indretning og måde at være på, så meget som det overhovedet kan lade sig gøre, og bidrage til, at forfinelsen og åndeliggørelsen af organismen accelereres mest muligt, fremmes mest muligt. Så kan man måske så tillade sig at chokere lytterne med, at det heller ikke stopper ved frugternæringen, men det føres et skridt videre, nemlig frem til en ernæringsform, der på forhånd udelukker, at den skulle kunne gå ud over nogen som helst, der tjener som fødeemne. I det, Martinus går så vidt som til at hævde, at en dag, så vil mennesket ikke engang have brug for frugternæring, men vil kunne klare sig på ren lufternæring, altså igennem åndedrættet alene. Der er jo nok nogle mellemstadier imellem. Ja, der er jo det mellemstadium, at åndedrætsernæring, den overtager jo ikke frugternæringsstadiet fra det ene øjeblik til det andet. Der er glidende overgang, ligesom der er glidende overgang mellem frugternæringen og den form for vegetarisme, vi kender i øjeblikket. Og som vegetarismen viser glidende overgang mellem kødspisningen og vegetarismen, for det er jo nemlig ovo-lacto-vegetarerne et eksempel på. Men ikke altså, når løbet er fuldbyrdet, og mennesket står på det stadium, hvor det stadigvæk er på det fysiske plan, men i den mest forfinede udgave, man kan tænke sig, der vil det kunne klare sig på lufternæringen alene. Og for ligesom at knytte noget til, der gør, at det kan blive rimeligt antageligt for lytteren at acceptere, så må vi jo ikke glemme, at vi allerede i dag betjener os af lufternæring i allerhøjeste grad. Og faktisk, det er jo det, der sker gennem åndedrættet. For at vi overhovedet kan eksistere, så må vi jo trække vejret hele tiden. Og luften, det er jo det, vi dårligst kan undvære. Det er jo det, vi kan undvære i kortest tid. Vi vil kunne tåle at sulte i 30 dage, uden der skete noget. Tørst i to. Vi kunne altså undvære at føde, at fast føde i 30 dage, ville måske endda have godt af det, når det kom til stykket ja. Her i Danmark. Og vi kan tåle at drikke i op til en uge, men vi kan ikke tåle at miste luft i mere end nogle få minutter, så er vi færdige. Og det gælder for hver eneste menneske, at det faktisk hver eneste dag fortærer omkring 1500 kilo ilt for at opretholde sit liv. Så allerede i dag er vi i højeste grad afhængige af luftenæring. Samtidig kan det tilføjes, at der i luften jo er kvælstof, der danner grundlag for proteinerne. Og alene over en by som London, der er der så meget kvælstof i luften, at hvis man kunne binde den og omdanne den til proteiner, så kunne det forsyne hele menneskeheden i et år med proteiner. Så også der må man forudse, at der vil ske mutationer i mennesket, altså forvandlinger af menneskets funktioner og hele organiske fremtræden, som vil være i overensstemmelse med denne kurs frem imod luftsanering. Der findes jo også allerede nu planter, som er i stand til at omsætte luften til ja. Direkte fysisk ernæring. Ja, det gælder jo bælgplanterne. Det gælder også et træ som skovfyren, der har nogle små bakteriekolonier nede på sine rødder, der hedder mycorrhiza. Og som er i stand til at binde luftens kvælstof på en sådan måde, at skovfyren direkte kan omsætte det til proteiner og til de stoffer, den har brug for, organiske stoffer, den har brug for. Så på den måde lever den allerede af luftenæring. Og det kan man jo betragte som et interessant eksempel på, at der er nogle muligheder, som man må tage i betragtning. Og som sandsynliggør, at det kan lade sig gøre, også for mennesket. Vi har talt om de mikrokosmoser, som er inde i os selv. Og hensynet til dem ved at spise den rigtige ernæring, samtidig med hensynet til vores egen bevidsthedsudvikling. Men man kan jo også tale om selve ernæringen som levende væsener. Ja, det kan man jo i meget høj grad. Der kan man jo altså selvfølgelig tage udgangspunkt i de individer, der skal lægge krop til vores ernæring. Hvad enten det nu er dyr eller planter eller hvad det er. Og det er jo klart, at i det øjeblik, man undlader at betjene sig af dyreriets individer,
så friholder man jo dem, først og fremmest. Og det er, som vi var inde på før, væsener, der er mere bevidste i deres skæbne, end planterne er. Så det er jo et mindre onde for plantevæsenerne, end det er for dyrevæsenerne. Men ydermere, så er der jo også der er jo et aspekt mere i sagen, nemlig alle de mikrovæsener, der lever inde i de dyr, eller inde i de individer, som skal lægge krop til. For det er jo ikke nok med, at man ombringer selve dyret, eller hvad det nu er, for at fortære det, men der er jo også alle de mikrovæsener, der lever inde i det pågældende dyr, som har et liv der, som er lige så godt af levende væsener, som dyret er det. Og også der viser man et hensyn, når man foretrækker planteriget frem for dyreriget. Og det forklarer Martinus på den måde, at alt føde det er opdelt i to kategorier af livsformer. Han kalder dem A-livsenheder og B-livsenheder. Og ved B-livsenhederne, der forstår han de levende væsener i fødeprodukterne, som kan gå direkte over i vores organismer og tjene de formål, som er meningen med overhovedet at optage føde i sig. Og det er jo to formål. På den ene side at tjene som erstatningsmateriale for det, der går tabt ved organismens indre slid. Der går jo hele tiden noget tabt. Vi udskifter jo maveceller, blodceller og alt muligt. Masser af ting udskiftes jo dagligt, altså i stort tal. Og det skal jo erstattes på en eller anden måde, og det skal der stof til, og dette stof, det skal vi jo hente fra føden. Og ved B-livsenhederne, der forstår jeg Martinus, altså de fødeenheder, der kan gå lige ind i kroppen og tjene som erstatningsprodukter der, uden selv at lide skade ved det, uden selv at måtte dræbes eller ombringes. Den anden side af sagen, det er jo altså energiforsyningen til vores organisme. Så B-livsenhederne, de har altså til opgave både at optræde som reparationsmateriale og som energiforsyning. Og det er det, de kan, og det, der udmærker dem, det er altså, at de kan gøre det uden selv at blive ombragt. Det gælder ikke for A-livsenhedernes vedkommende. De vil få den skæbne, at de skal dræbes, for at B-livsenhederne kan blive frigjort. Fordi B-livsenhederne er indeholdt i A-livsenhederne. Så det er sådan, der skal ud, ja, der skal slås i stykker, før man kan komme ind til... Akkurat, ja. Ligesom når vi skal ind til en nød eller sådan. Ja, akkurat. Og der kan man sige, at denne skal i form af A-livsenheder, den er jo tykkere, jo mere man graver sig ind imod dyreriget. I dyreriget, der er den maksimalt tyk. I planteriget er den tyndere, i frugtanæringen er den endnu tyndere, og i luftanæringen optræder den slet ikke. Så på det, også på den måde viser man et etisk hensyn over på mikrokosmos ved at vandre af denne næringsreformvej, som vi har været inde på. Og hvis vi nu skal sådan skære den ud i stålplader, ja, så kan vi jo så sige, at det vi krampagtigt gør for at få omsat nogle af de der B-livsenheder, når vi smider det på panden, ind i ovnen, op i gryden, under grillen, det er jo altså, at vi tæver løs på nogle A-livsenheder, ja, for, og nogle andre kan... For at nå ind til B-livsenheder. Ja. Så det er virkelig det dræbende princip, Sone. Det er det dræbende princip, udfoldet over for mikrokosmos i ernæringsprodukterne. Så det er også en side af sagen. Nu har vi jo så talt om det, og dermed har vi talt om alle de tre sider, der bliver tilgodeset igennem denne ernæringsreform. Mikrokosmos inde i os selv, de væsener, der som individer betragtes, skal lægge krop til ernæringen, og de mikrovæsener, der lever inde i disse individer, der tjener som fødeemne. Alle tre områder er blevet tilgodeset igennem en sådan ernæringsreform. Og så kan man så slutte af med at tilføje, efterhånden som mennesket fuldbyrder den og når længere og længere ud af denne vej, så vil selve omstillingen af dets egen organiske fremtræden jo også fuldbyrde sig på den måde, at det fremtræder mere og mere forfinet. Det bliver mere og mere sart og forfinet i sin fysiske opbygning. Og det kan man betragte som en degeneration ud fra et synspunkt, fordi sådan et væsen vil jo ikke kunne udføre det samme fysiske arbejde, som vi kunne gøre i dag, altså hårdt, tungt fysisk arbejde, som kulminearbejde eller noget i den retning. Det vil det ikke egne sig til. Men over for de former for opgaver, der tilbyder sig til den tid, der vil de være langt mere velegnede, end vi er i dag med de tunge organismer, vi har. Fordi de fremtidige organismer, de er meget mere skåret for hjernearbejde, for åndeligt arbejde, for bevidsthedsvirksomhed, end den vi har i dag. Hjernestrukturen, åndedrætsstrukturen og hele den omsætning mellem hjerne og åndedræt, det vil vokse frem til en sådan størrelsesorden, at det kan befordre et bevidsthedsliv, vi ikke overhovedet kan drømme om i dag. I dag, der hævder man jo, at vi bruger kun mellem 2 og 3, eller hvis det kommer meget højt, 10% af den samlede hjernekapacitet. Så der ligger altså 90% parat, der ikke er udnyttet endnu.
og disse 90% de vil i stigende grad blive udnyttet efterhånden, som denne ernæringsreform fuldbyrder sig, og organismen omstiller sig efter det til fordel for sin højere og højere bevidsthedsliv. Har Martinus udtalt sig om, hvordan det vil give sig udslag, sådan rent praktisk set? Rent fremtoningsmæssigt set? Ja, det har han jo gjort rent principielt, på den måde, han siger, at alt det, der ikke bruges, det vil jo degenerere. Og det svarer jo overens med, hvad antropologer og, ja, og så fremmede ja, siger, at vi vil miste vores tænder og miste vores hår. Ja, altså det lyder så drastisk, at vi mister vores tænder. Men altså hele, vi skal tykke. Ja, netop. Hele organismen undergår jo en forandring, sådan at tænderne langsomt degenererer og erstattes af noget andet, som er i overensstemmelse med den måde, man lever på. Men når det er sagt, så skal det jo også tilføjes, at det sker jo på en måde, sådan at menneske ikke bliver et mere og mere grimt væsen at se på. Tværtimod bliver det et skønnere og skønnere væsen. Men altså, så må man jo også tage i betragtning af, hvad er skønhed? Ja, det er jo sådan set et spørgsmål om, hvilke idealer man prioriterer og vender sig til. Og det vil jo også gælde her. Men det, man kan sige, som vil være et gennemgående træk for menneskeorganismens vedkommende, det er, at de evige kosmiske harmonilove, som det gyldne snit og den slags ting, der behersker naturen i øvrigt, de vil blive bibeholdt. Organismen vil med hensyn til sin bygningsplan stadig overholde disse kosmiske harmonilove. Og set ud fra den synsvinkel, så er der altså nogle objektive kriterier for skønhedsidealet, der vil blive bibeholdt af naturen selv, og som vil sikre, at hele denne omstilling, den vil frembringe et væsen, der bliver stadig skønnere og skønnere, ikke blot med hensyn til det, den kan præstere, men også med hensyn til sin egen fremtoning. Og det er jo nok så vigtigt at have med ind i billedet. Det er meget vigtigt. Så man ikke sidder og fortvivler ja, over, hvordan vi kommer til at se ud i fremtiden. Det er der ingen grund til. Nej, og vi er jo vanemennesker, så vi har jo også en Jo, det vil ske gradvist og langsomt, så vi vender os til det hen ad vejen. Nemlig, ja. Så fortvivl ikke. Det synes jeg ikke, der er grund til. Tværtimod. I forbindelse med den store overgang, som hele dette ernæringsspørgsmål er, og den forvandling, som vi jo kan tale om, at kroppen udsættes for, så har vi jo samtidig bevidsthed, den sociale, hele samfunds omvæltningen. Men samtidig er der jo også en større bevidstgørelse i åndelige emner, og dermed også i den åndelige verden. Og det gør os jo lidt efter lidt til, skal vi sige, mere bevidste i den åndelige verden, og om den åndelige verden, både på et teoretisk plan, men også efterhånden på et oplevelsesplan. Hvad er det for en begrundelse, altså hvad er det for en evne, som langsomt fører os derhen? Ja, det kommer jo i naturlig konsekvens af hele den åndeliggørelse, vi taler om. Den vil jo på mange måder også indebære, at mennesket på den ene side gør oprør mod sin bundethed til den fysiske verden, og i stigende grad interesserer sig for den åndelige verden, som det mere og mere bliver bevidst i, at det er på vej imod. Og på den ene side, så fører hele udviklingen jo med sig, at der aktiveres større og større områder af hjernestrukturen, end der er til rådighed i dag. Og herunder en række centre, som vil befordre forskellige psykiske evner. Og de er jo hister her allerede kendt af enkeltpersoner, som på en eller anden måde har fået dem aktiveret, som netop clairvoyance, altså det vil sige evnen til at se ind på det psykiske plan, eller det astrale plan. Og klæder audiens, og der er jo inde til at høre, hvad der foregår derinde, og sådan en ting. Og disse evner, de bliver ganske naturligt aktiveret efterhånden, som denne proces står på, som et naturligt led i dette, at mennesket er på vej frem mod det helt at frigøre sig fra den fysiske verden, til fordel for dette at tage vejet og endeligt ophold i den åndelige verden. Men også det former sig som en glidende proces, forstået på den måde, at mennesket, inden at det endeligt forlader den fysiske verden, i en overgangsperiode vender sig til den åndelige verdens form for virkelighed og de muligheder, den indebærer osv., sådan at det er, skal vi sige, er forberedt på at kunne tage dem i besiddelse den dag, det bliver aktuelt. Og til denne udforskning af den åndelige verdens lavere lag, for det er foreløbig det, det drejer sig om, til de muligheder, der der kommer inden for rækkevidde i konsekvens af denne forfinelse af den menneskelige organisme, der finder sted, hører også dette, at man ligefrem kan tage på ekspeditioner ind i den åndelige verdens lavere sfære, ved dette, at man kan forlade den fysiske organisme,
Vi har jo i en tidligere udsendelse været inde på, at bag den fysiske organisme, der er der en så at sige tilsvarende åndelig organisme. En kompliceret struktur af åndelige materie, som er vores grundlag for at overleve den fysiske død forløbet. Men altså som er vores egentlige væsen, når det kommer til stykket. Den fysiske organisme, den er i virkeligheden en tilbygning eller en overbygning eller udbygning af denne åndelige struktur. Så den åndelige struktur, det er vores egentlige væsen, og det er den, der også er vores grundlag for en gang med tiden helt at kunne forlade den fysiske verden og tage den åndelige verden i besiddelse. Og denne struktur, den bliver mennesket mere og mere bevidst i, og også dens muligheder, og herunder dens mulighed for midlertidigt at frigøre sig fra bindingen til den fysiske organisme, sådan at man kan træde ud af kroppen og tage på opdagelsesvandring ind i den åndelige verdens lavere sfære i første omgang. Og det er jo noget, som man allerede begynder at have føling med gennem det, at vi høre om ud af kroppen oplevelser, spontane ud af kroppen oplevelser, hvor folk pludselig oplever sig selv forsat fra kroppen og ud i et rum uden for kroppen, hvorfra de kan jagtage kroppen, der synes at henlægge som død eller sovende eller passiv i hvert fald i en eller anden forstand. Det er også noget, der kan ske for folk, der er ude for overhængende livsfare. Og så taler vi der virkelig om ikke det, som man i nogle kredse taler om, det her med, at vi laver en visualisering i meditationen, et eller andet, og taler om, at nu er vi uden for kroppen og oplever, for det er man jo altså slet. Det er jo i sin forestillingsverden, ja, man er det. Og forskellen her er jo, at man vitterlig kommer over i de åndelige lemmer og vitterlig oplever åndelige verden. Der sker virkelig en adskillelse mellem den åndelige struktur og den fysiske organisme. Selvom der selvfølgelig stadigvæk er en forbindelse, for ellers vil kroppen jo definitivt dø. Der er jo en, så at sige, en ledning tilbage til kroppen. Men bortset fra det, så er man uden for kroppen og kan begynde at foretage astrale vandringer eller lignende ting. Det vil jo indebære nogle nye oplevelser og vel også en tilvænningsperiode til den åndelige verden. Det er vel egentlig også formålet? Det er formålet. Alt det, der her taler om, det er møntet på at vende mennesket til den åndelige verden og virkelighed, og det er at leve og trives i den og fungere i den. Det er det altså møntet på. Vi skal forberedes til at forlade den fysiske verden og tage den åndelige verden endelig i besiddelse, fordi det er der, vi har vores egentlige hjemstavn. Og den fysiske verden, det er og bliver kun en livmoderstruktur. En livmoder, en kosmisk eller guddommelig livmoder, der skal udruge os, sådan at vi bliver fødselsmodende, egnet til at blive født ud af denne verden. Og det at blive fødselsmoden, det er netop at nå frem til en sådan fysisk forfinelse, at man rent faktisk næsten ikke er fysisk mere. Man har afviklet alt det fysiske, og derved kan træde frem som det åndelige væsen, man dybest set er. Nu skal din udtalelse her vel ikke forlede også, kan vi sige, mig og lytterne, til at forestille sig, at den fysiske verden ikke er noget værd. Det gælder egentlig bare om at dø og komme over, for det er jo absolut ikke det, du siger. Det er ikke det, jeg mener. Den åndelige verden, den har jo sin ganske bestemte rolle at spille, og vi skal jo ikke glemme, at vi oprindeligt brændende har ønsket os den. For det er jo det, der ligger i syndefaldet, at man har plukket kundskabens træ på godt og ondt. Det er et udtryk for, at man har ønsket sig denne verden. Ja, den fysiske. Den fysiske verden. Ja, du sagde den åndelige. Ja. Nå, jamen okay. Altså, da man var i den åndelige verden, der har man jo ønsket sig denne fysiske verden som en modsætning, som et grundlag for udviklingen af nogle helt nye muligheder for livsoplevelse. Så på den måde skal den jo ikke bare overstås. Man har sine kvaliteter i sig selv, men det er jo klart, at den dag, man så er blevet mæt af den, at man har fået nok af den, har lært det, der er, og har fået tilegnet sig det, der er det vigtige, nemlig denne nye fysiske organisme. Og det skal jeg komme ind på senere, hvorfor den er så vigtig i øvrigt. Når man har fået opfyldt disse ønsker og har fået nok af den fysiske verdens vilkår, så er der jo ikke noget at sige til, at man så længes bort fra den igen. Og når man er nået dertil, så må man erkende, at så er det, om ikke ligefrem noget, der bare skal overstås, så er dog i det mindste ikke noget, man skal forhale længere end højst nødvendigt. For den fysiske verden, det er ikke den verden, det er formålet, at vi skal tage endeligt ophold i. Det er en overgangszone. Det er vel ligesom, det også er nu for mange, når man skal rejse en tur. Skal man fra København til Silkeborg? Og virkelig faktisk bare ønsker sig at komme til Silkeborg, så er det lidt spild af tid at tage turen fra København til Silkeborg, medmindre man kan gå ind i den og virkelig nyde den fuldt ud. Og det er vel egentlig lidt af det samme, vi taler om. I meget høj grad. Og det er jo livskunst allerede på det plan, vi er nu, at kunne gøre det.
at tage den fysiske verdens muligheder i betragtning, og tage sine egne muligheder for at være nyttig i den fysiske verden, der hvor man er, her og nu, i betragtning. Det er helt klart. Det er en meget vigtig side af sagen. Så man kan sige, at det drejer sig ikke kun om at interessere sig for livet efter døden, men også livet før døden. Det er meget vigtigt, og det gælder også i det større perspektiv, hvor man kan sige, at det drejer sig ikke kun om at interessere sig for det, der skal komme, når man er blevet færdigt, et færdigt menneske, men også for det, der foregår, mens undervisningen finder sted. Og det gælder også i almindelige skolegange, at en ting er at sidde i klassen og bare være der, noget andet det er at følge med og virkelig interessere sig for, hvad der foregår. Og det gælder i allerhøjeste grad også med hensyn til den undervisning, det er at være i livets skole her i den fysiske verden. I forbindelse med al den snak om organismer, som vi nu har haft, om vores kroppe og forandringerne og lignende, så fører det os også over til en anden tankegang, som Martinus har været talsmand for. Hvis vi vender os til Østen, så har det at tænke på mikroverdenen i den omfang, som Martinus har præsenteret, det har faktisk slet ikke været fremført. Og i særdeleshed ikke, når vi også taler om begravelsesformer, vel? Nej, det kan man jo roligt sige, for der er det jo, og det er jo til en vis grad nødvendiggjort, at de temperaturforhold, de lever under på den ene side, og de sociale forhold, der gælder på den anden side, der har man jo lanceret ligbrændingen som en nødvendig måde at skille sig af med afsjælede organismer på. Denne bisættelsesform, hvis man kan kalde det, den tager Martinus jo afstand fra, ud fra det synspunkt, at selv efter, at man har forladt organismen ved døden, så er den hjemsted for former for liv på mikrokosmisk plan, som der er grund til at tage hensyn til, hvis man vil være etisk ud i sin yderste konsekvens. For det består jo i, at man tager hensyn til alle de former for liv, man er i berøring med og har indflydelse på og ansvar for. Og Martinus siger, at det menneske, der bliver bevidst i sit moralske ansvar, det vil også se dette ansvar dirigere altså rettet mod de mikrovæsener, der er, omfattet af de mikrovæsener, der er i organismen efter døden. Og som følge af det, så vil det indrette sig med en bisættelsesform, der afviger ganske betydeligt fra ligbrændingen. Det er jo også meget udbredt her i landet. Og det er vel hovedsageligt ud fra æstetiske og helsemæssige praktiske ting også, ikke? Praktiske betragtninger, ja. Fordi det er jo klart, at afsjælede lemmer, de fylder jo også noget i almindelighed. Men det forslag, Martinus kommer med, som imødekommer dette hensyn til mikrokosmos, der er tilbage i organismen, det går sådan set meget enkelt på, at organismen skal have lejlighed til at udtørres, sådan at den ikke bliver genstand for forrådnelse, men en ganske langsom udtørring. Og det er altså udelukkende med et hensyntagen til mikrovæsen? Det er udelukkende hensyn til mikrokosmos, altså til mikrovæsenerne i organismen, fordi under denne udtørringsproces, så vil der ske en naturlig afgang, kan man sige. Altså, de forsvinder ved naturlig afgang. Der er ikke grundlag for, at der kommer nye til stede efterhånden, som de, der er der, de uddør af naturlige årsager. Livsbetingelserne ændres ganske gradvist og langsomt i ugunstig retning for livet i organismen. Det er klart, og det kan jo ikke undgås. Men altså, man kan bremse det op så meget som muligt ved at gennemføre denne udtørringsproces hensigtsmæssigt. Hvordan det skal gøres i enkeltheder, det skal jeg ikke komme med noget bud på, men det er jeg sikker på, at det vil man meget hurtigt kunne finde ud af. Og man har jo fra kriminologien, altså fra lærerne om kriminelle handlinger og sådan noget, kriminalhistorien, der har man jo eksempler på, at det er sket spontant, altså hvor folk er blevet ombragt af en eller anden grund, og så skaffet af vejen ved, at man har... Jeg kan huske, der var et tilfælde i England, at sådan et lig, det var blevet anbragt i skunkvæggen, det vil sige det mellemrum, der er imellem det skrå tag, og så en lodret væg, der er lavet inde i huset. I det der trekantede mellemrum, der har man så anbragt det lig. Og uvidst af hvilken grund, så blev det altså ved med at ligge der, og ingen var generet af det, simpelthen fordi... Der var ikke engang lugtgener? Der var ingen lugtgener eller noget som helst. Mm-hmm. Og det har altså været, fordi der har været den udluftning, som skulle til for at denne udtørring fandt sted, som rent faktisk fandt sted, fordi ved et tilfælde ved noget tagreparation eller sådan noget, så fandt man det lige, men der var det fuldstændig udtørret som en mumie, indvolder det hele. Og det kan man tage som et eksempel på det, som Martinus opfatter som den ideelle bisættelse.
at lide langsomt. Og når så det er nået dette fuldstændige tørstofstadie, mineralske stadium, eller tørstofstadium, må man nok hellere sige, så foreslår Martinus, at man fører det tilbage til naturens kredsløb igennem en anden hensigtsmæssig proces. Altså for eksempel smuldrer det, ja. Sætter du i naturen eller lignende? Ja, akkurat også. Opløser det på en eller anden måde. Simpelthen altså primært fører det tilbage i naturens kredsløb. Og så det vil selvfølgelig også være forbundet med nogle problemer og opbevare ligne i den tid, som udtørringen den står på. Det ved jeg ikke, hvor lang tid det drejer sig om, hvis man indretter det hensigtsmæssigt. Men der foreslår man sig, at man indretter på dertil egnede pladser og steder, så indretter man mausolæer, som på hensigtsmæssig måde kan opbevare disse lige, mens det står på. Og han hævder jo, at hvis man indretter det rigtigt, så kan disse mausolæer i flere etager godt løse det problem, som det er at opbevare ligene, mens det står på. Og en nærliggende mulighed, det var jo at lægge dem i øde områder, ørkner, hvor der alligevel ikke foregår noget, og hvor der ikke er brug for jorden til andet og tilsvarende områder. Og hvis vi kigger på Sahara, så er der en pæn plads. Så er der rigtig plads. Det er selvfølgelig. Det er selvfølgelig forbundet med nogle problemer med sig at få transporteret lignende og så videre, men det hele, altså det kan jo koges ned til at være et spørgsmål om, at man har vilje til det. For hvor der er en vilje, der er jo også altid en vej. Der kan skaffes udvej for det. Og har man viljen til at ville tage disse hensyn, så kan man også finde tekniske løsninger på det. Hvis nu folk i Kongeriget Danmark her nu ville tage det hensyn, kunne de så det? Nej, det mener jeg ikke, man kan. Jeg mener, at man i Martinus eget tilfælde er løbet ind i alvorlige problemer. For det er jo klart, at da Martinus forlod denne verden, der var det jo magtpålæggende for dem, der havde forvaltningen af hans sag at varetage. Det var jo magtpålæggende for dem så at imødekomme det, han havde skitseret som den ideelle bisættelse for hans eget vedkommende. Men der løb man jo ind i forskellige myndighedskrav, som gjorde, at det var ikke muligt at gennemføre det. Og så har man så løst problemet på en anden måde, midlertidigt gennem formalinbehandling. Og det mener jeg personligt ikke er nogen virkelig ideel løsning, og det tror jeg så, men ikke der er nogen, der mener. Men det var den eneste mulighed, der stod tilbage. Så det vil sige, at man kan altså ikke som lytter her beslutte sig for, at nu vil man altså tørres ind, og så vil man godt lægge til et eller andet sted ude på altanen, og så... Det er jo grotesk at sige det på den måde. Men altså, for at tage det alvorligt, så kan man ikke det, nej. Der skal en lovgivning til, og den skal jo foregå i, hvis der er en interesse for spørgsmålet, og en forståelse for det ønskværdige i det, i bredere forstand. Men det er jo klart efterhånden, så flere og flere mennesker bliver optaget af det, og har ønsker i den retning, så vil de jo kunne øve det fornyende politiske pres, som skal til for at fremvirke sådan en lovgivning. Fordi der er jo ikke noget som helst sanitetsmæssig fare forbundet med det, hvis det indrettes på den rigtige måde. Ja. Det er det absolut ikke. Man kan sige, at Martinus i sine bøger jo altså absolut ikke lægger fingrene imellem beskrivelsen af, hvordan mikrovæsenerne oplever en ligbrænding. Nej. Det skilter han meget malende. Dramatisk. Og meget dramatisk i virkeligheden. Og det er jo selvfølgelig for at gøre indtryk på folk, der læser, sådan at de tager det alvorligt og indser, at der virkelig er noget at tænke på der. For det gør vi jo normalt ikke. Vi tænker jo ikke på, hvad der vederfares vores mikrokosmos, når organismen den er afsjælet. Det overlader vi jo til de efterladte og bare så selvfølgelig, eller rettere sagt, der må jeg selvfølgelig så sige, at der er mange, der i deres testamente har defineret, hvordan de ønsker deres bisættelse, om det skal være ligbrænding eller almindelig begravelse, ukendtes jord osv. Men det er jo sådan set lige skæbne, som lige betragtet, man tager i betragtning. Det er ikke det liv, der er i organismen. Det er ikke det mikrokosmos, der er i den, man vil tage hensyn til. Men hvilken rolle og hvilken form selve bisættelsen skal have. Nu har vi talt meget om organismen, og det, vi kan trænes os op til, ud af kroppen oplevelser, ting og sager. Men det er sådan, at der også kan tales om en slags mental hygiejne, en forberedelse til den tid, som er den nye tid, overgangen til det egentlige menneskerige. Og der er det jo meget spændende, for netop New Age-bevægelsen tegner jo, skal vi kalde det, en stort bredt billede af teknikker og idégrundlag, som vel sagtens er en slags mental hygiejne. Martinus har jo selv fremhævet nogle ting som mental hygiejne, ikke?
Ja, han er jo enig med de folk, der hævder, at de allerfleste sygdomme, hvis ikke alle sygdomme, når man undersøger sagen helt til bunds, er psykosomatiske. Altså det vil sige, at de er psykisk bestemt på en eller anden måde. Selv et brækket ben, hvis man tager skæbneloven i betragtning, er psykisk bestemt derved, at man kommer ikke ud på sådan en hændelse, uden at man gennem sin egen tænkning tidligere har givet anledning til udsendelsen af de energier og kræfter, som udvirker af en sådan hændelse, den overgår en. Og mangel på koncentration. Ja, altså, ja, okay. Så til syvende og sidste er alting psykosomatiske sygdomme. Men rent umiddelbart, så peger han jo på dette, at mennesker gennem sit tankeliv, sit bevidsthedsliv, sine følelser og den måde, det takler sin indre verden på, har stor indflydelse på sin egen helsetilstand. Det er ikke kun et spørgsmål om, hvad man spiser, men det er i allerhøjeste grad også et spørgsmål om, hvad man tænker. Og derfor så appellerer han jo meget til, at man skal interessere sig for det, som der allerede vides om mentalt hygiejniske ting. Interessere sig for det, ikke alene af hensyn til en selv, men også det mikrokosmos, der befolker organismen. Fordi ligesom der er en korrespondance mellem jordkloden og os, som vi måske ikke er bevidst i, men som vi ikke desto mindre er under indflydelse af på forskellige måder, sådan er der også en korrespondance mellem vores bevidsthedsaktivitet og så de mikrovæsener, der lever inde i os. De tankeklimaer, vi beskæftiger os med, det er afgørende for, om det er solen og sommer, eller det er vinter og mørke inde i vores univers, i det univers, vores organisme er. Og dermed har vi indflydelse på, hvad det er for nogle levevilkår, vi byder vores mikrovæsener via vores eget tankeliv, vores eget bevidsthedsliv. Og det er en indflydelse, som rækker igennem mange planer inde i mikrokosmen, lige fra organsystemerne, gennem organerne, ned gennem cellerne, ned gennem de molekyler, cellerne er bygget op af, helt ned til verdener, der befinder sig inden i de elementarpartikler, som atomerne er bygget op af, der danner vores organisme. Dybt ned i disse verdener har vores tankevirksomhed indflydelse på, hvad der foregår. Og en indflydelse, der har betydning for vores egen sundhedstilstand, vil jeg mærke. Så det er jo også en side af hans arbejde, der kan være grund til at interessere sig for, og endnu mere gøre sig genstand for udforskningen på en sådan måde, at det kunne komme til at danne platform for en yderlig udforskning af hele fænomenområdet, der er ganske enormt. Og man kan sige, at her kunne Martinus arbejde bringes til at gå hånd i hånd med den udforskning af psykosomatiske sygdomme, der allerede i forvejen foregår. Det er vel også noget af det, vi kommer til at se i fremtiden netop med kosmologi. Det føler jeg mig overbevist om. Efterhånden som interessen for det vokser, og flere og flere mennesker får indsigt i det, så vil de også se den praktiske nytte af den viden, de kommer i besiddelse af. De vil jo se, at det kan omsættes til forskellige praktiske gøremål, og det vil man selvfølgelig tage fat på at realisere, netop fordi det er i menneskets egen interesse på mange forskellige områder. Så jeg føler mig overbevist om, at der ude af Martinus arbejde vil spire overordentlig mange praktiske teknikker på forskellige områder.